Der er en modsætning i begrebet poetisk realisme. Forfatterne befinder sig i realiteternes verden og kår, men har stadig et romantisk livssyn. For at forene modsætningerne begrænser man perspektivet til det lokale. Poetisk realisme anerkender det dårlige i livet i modsætning til romantikken. De har dog samme livsfilosofi og tilgang til livet. Man forholder sig mere til det landlige og de fattige, for eksempel i Blichers tekster. Pointen er, at man skal acceptere sin skæbne i det liv, der leves. Skildringen er realistisk, hverken idyllisk, men heller ikke med en politisk bagtanke. Det handler mere om æstetik. Men også i den nye borgerlige middelklasse var hverdagen langt fra konfliktfri. Biedermeier-begrebet handler om at skildre det lokale miljø, hjemmet, hverdagen og familien, men fra en idealiseret vinkel. Man tog virkeligheden og lagde så at sige et lyserødt filter henover. I modsætning til romantikken lå idyllen ikke i den store natur og i troen, men derimod søgte man det lokale og fandt trygheden og harmonien i detaljerne og i det velkendte. I Biedermeier-litteratur er idealet den perfekte borgerlige familie. Ofte er det kvinden, der fristes af en anden mand, yngre og frækkere. Men efter moralske overvejelser indser kvinden, at det bedste liv er hos sin oprindelige ægtemand, hvor grim og tyk og fed og fattig han end er. En betydningsfuld kvinde, der formåede at skildre dette fra en kvindes perspektiv, var Thomasine Gullenburg. En kvindelig figur, man ikke kan undgå i arbejdet med Biedermeier. Så kan man jo spørge sig selv, hvorfor fyldte Biedermeier i dansk litteratur? Ja, og det var måske fordi, at Danmark var under forandring, og samfundet gik fra at have en stor bondeklasse, en adel og så kongen, til at have en ny klasse. Middelklassen voksede frem, og det var netop denne ændring, der var grund til skiftet i litteraturen. Den poetiske realisme er en måde at skildre den virkelighed, man oplevede på. Mange andre tekster dengang havde et politisk formål eller forsøgte at idealisere hverdagen, som for eksempel Biedermeier-tekster.